Når vi kommer til skade og har brug for hjælp, så stoler vi på, at dem, der skal hjælpe os, har den rigtige uddannelse. Men sådan er det ikke altid. Manden her udgav sig i flere år for at være paramediciner. Altså for at have en mangeårig særlig ambulanceuddannelse. Men det havde han ikke. Og det gik op for hans kolleger, da den falske paramediciner skulle udføre simple øvelser på et kursus, der gik galt. Vi var på en vagt over i Slagelse, og jeg står i en jakke, hvor der står ambulance på. Maja Dreyer har mange gange været på førstehjælpsvagter til motorstævner med lederen af et jysk samaritkorps. Han havde sådan en lægetask, som jeg har båret rundt på tit på vagterne, hvor jeg har gået sammen med ham, hvor der var forskelligt indhold i. Og han havde sit vagtledertøj, fordi han var jo vagtleder på vagterne. Og han har haft jakker på, hvor der står doktor, og stået med stetoskop omkring halsen. En dag for 3 år siden skulle hun på et førstehjælpskursus. Der er billeder af det rum, det skete i. Manden sagde, at han var paramediciner, som er en særlig mangeårig ambulanceuddannelse. Og han ville gerne bruge en prøvekanin til at lægge sådan en venflon, altså sådan en nål ind i hånden, så at man kan lægge drop. Og det sagde jeg så, at der måtte han gerne bruge mig. Men rollen som prøvekanin tog en uventet drejning. Vi sætter os ned, og han gør klar, og han lægger den her nål, og jeg bliver dårlig og besvimer. Og da jeg vågner, er manden fuldstændig forvirret og lidt i panik, har sådan et panisk blik i øjnene, og jeg har blod over hånden, og en kollega, der sidder bagved mig, holder mig og må ligesom guide manden i, hvordan han skal få den her blødning stoppet og få lagt mig hen på en sofa. Maiken Bøck deltog også i kurset og så efter Maja Dreyer var besvimet, endnu en deltager blive dårlig af en øvelse, som manden udførte. Så var der en dreng, som fik påsat en aktiv hjertestarter, og manden han står og forklarer en hel del omkring den her hjertestarter og hvad den kan gøre. Og så får han sprøjtet noget nitroglycerin i munden, og så forklarer manden så, hvordan at, man kan se de her udsving fra hans hjerte på hjertestarteren. Og i og med, at han står og fortæller en hel masse omkring hans hjerte, så bliver den her dreng rigtig nervøs, og han ender med at besvime. Manden sprøjtede altså medicin, der bruges ved hjertekramper, ind i munden på en rask dreng. Og kort tid efter sprøjtede han saltvand ind i hånden på en tredje person. Det vagte nogle af kursisternes mistanke, og det fik dem til at tvivle på, om manden rent faktisk var uddannet. Han virkede sådan lidt panikken omkring det, og han vidste ikke helt, hvordan han skulle håndtere de her situationer, da han lige pludselig stod i noget, der sådan var alvorligt alligevel, fordi de besvimer. Derfor konfronterede nogle af samaritterne manden et par dage efter og bad ham fremvise dokumentation for sin uddannelse. Det her, det er det dokument, som manden han gav til os, som skulle dokumentere for os andre, at han var uddannet paramediciner. Men hun synes dokumentet så mærkeligt ud og gik til politiet med sin mistanke. Fordi at der skal ikke rende en mand rundt og udgive sig for at være paramediciner og behandle på mennesker, når han egentlig ikke har kompetencerne til at kunne gøre det. Det kunne vi ikke stå inden for at have den viden. Det var manden her, der sagde, at han var paramediciner. Han har sagt ja til at mødes med station 2 anonymt. Hans lejlighed er fyldt med førstehjælpsudstyr efter 20 år som samarit. Hvorfor udgav du dig for at være paramediciner og snyde så mange mennesker til at tro, at du var noget, du ikke var? Jeg tror, at det har handlet meget om at gerne ville være noget mere, end hvad det var. Fordi det måske også bliver slet lidt mere op til de mennesker, som kan de ting og gør de ting. Havde du nogle betænkeligheder med det? Altså, jeg ved jo godt, at det er forkert. Det er der ingen tvivl om. Men jeg har aldrig tænkt på det, at det vil skade nogen eller gøre noget skade ved nogen som helst på noget tidspunkt. I baghaven står en ambulance fra samarittiden. Den er sådan set fuldt udstyret, ligesom en ganske almindelig regionsambulance. I flere år udgav han sig for at være paramediciner og snød rigtig mange mennesker. Men du vidste godt, det var ulovligt? Jeg vidste godt, det var forkert. Og du gik ind i et felt, du ikke havde ret til at gå ind på? Ja. Men du gjorde det alligevel? Ja. Det havde jeg det ikke ret godt med på nogen måder. Og havde det også min overvejelse om, hvordan vi ligesom skulle få afsluttet det kapitel. Fordi at jeg vidste jo godt, at det var forkert, og der var noget galt, ikke?
I stedet fortsatte manden, når han var ude på samaritvagter og til øvelser som den dag i multihuset. I september måned sidste år blev han idømt 3 måneders fængsel, blandt andet for at udgive sig for at være paramediciner og for at udføre lægeligt arbejde på 3 personer. Det har ødelagt det hele. Hele mit liv har det ødelagt sådan set. Men dem, der lod dig gøre det på sig, de troede jo, at de gav hånden til en, der var uddannet paramediciner. Det var du slet ikke? Nej. Hvad tænker du om det? Det er da mega uheldigt. Det er meget uheldigt. Manden har afsonet sin straf og forsøger at komme videre med sit liv. Er det noget, du kan garantere, at du ikke kunne finde på at gøre igen? Ja, det er helt 100% sikkert. Det er det. Manden, der udgav sig for at være paramediciner, underviste ikke kun på kurser. Han var også tilknyttet et privat ambulancefirma, der yder førstehjælpsservice og ambulancetjeneste ved store sportsstævner, travsport og events i hele Danmark. Men firmaet blev involveret i en dødsulykke, hvor der ifølge Sundhedsstyrelsen blev begået grove fejl, og det satte en større undersøgelse i gang. Den viser, at den falske paramediciner til sydenlande ikke er den eneste i firmaet, der ikke har den uddannelse, de hævder. Det er Oles travbane, kalder vi det. Det er her, han trænede sine heste. Ja, kom. I 24 år havde Vivian og Ole Køben en fælles hobby, travsport og heste på deres gård i Dragør. Skal du med ud og kigge her? Ja, vi skal ind og kigge her. Som så mange andre weekender tog den 61-årige amatørkusk Ole til travløb på Charlottenlund Travbane en dag i juli sidste år. Det var en helt almindelig sommerdag, en søndag, og Ole tager afsted omkring middagstid, han skal ud på travbanen. Og han kommer ind og kysser mig og siger, farvel, nu kører jeg. Ja, pøj, pøj. Ole kørte et løb med sin hest på travbanen, og alt virkede som det plejer. Et par timer senere, så bliver jeg ringet op af en af dem, som var med Ole derude, og siger, Vivian, Ole han er faldet om. Jamen Ole han ligger lige rundt om hjørnet her, ganske få meter fra, hvor vi lige har stået og haft en snak. Og ligger på ryggen med sit udstyr på. Oles træner og mangeårige ven havde lige talt med ham efter løbet, da Ole pludselig faldt om. Ligger i krampe og har det rigtig skidt, kan man se, der er frøet ud af munden på ham. Og jeg kan ikke få kontakt til ham. Så jeg skynder mig at lyne hans dragt op og åbne hans sikkerhedsvest. Mens jeg gør det, så kan jeg jo mærke, at han faktisk forsvinder fuldstændig og bliver tom i blikket og stopper med at trække vejret. Ole havde fået et hjertetilfælde, og Kenneth Nielsen begyndte at give hjertemassage. En ansat tilkaldte det ambulancepersonale, der er ansat for at hjælpe, når der opstår nødsituationer på travbanen. Og de begynder så at tage over med at sætte sådan en klips på hans tommelfinger, for formoder jeg at måle noget puls og nogle ting. Men det fungerer desværre ikke, og så går den ene af de her folk tilbage mod ambulancen, og den anden, han på opfordring begynder fortsat at give noget hjertemassage. Efter lidt tid fik personalet med noget besvær Ole ind i ambulancen fra det private ambulancefirma Ignis et Aqua. Og i det samme med, at vi får Ole ind i ambulancen, synes jeg faktisk ser ud som om, hans situation bliver lidt forværret igen, og han får det dårligt. Så jeg siger bare til dem, fortsæt nu med genoplivningen, fordi det virkede jo herude på asfalten, da han lå her. De 2 ambulancefolk kørte selv Ole på hospitalet, stik imod Region Hovedstadens regler om at ringe 112 i første omgang, og så afvente deres anvisninger. Der opstod forvirring om, hvor de havde kørt ham hen, da Oles kone skulle have fat i hospitalet. Efter nogle opkald fandt hun frem til ham på Herlev Hospital. Så kommer der en og præsenterer sig som en læge. Og så siger hun, hvem er du? Jamen, jeg er Oles kone, og så siger hun, Vivian, jeg er meget ked af at sige til dig, men Ole døde for 5 minutter siden. Og det var som at få en knytnæve i ansigtet, og jeg måtte sætte mig her på gulvet og sige, han død? Ja. Og det havde jeg ikke regnet med. Altså, det var så fjernt. Ole Køben døde af hjertestop. Ambulancepersonalets indsats fik flere til at undre sig.
Også overlægen på hjerteafdelingen på Herlev Hospital skrev en indberetning til Sundhedsstyrelsen. Umiddelbart ser det ud, som om der er sket alvorlige fejl i deres håndtering af sagen. Derfor gik Sundhedsstyrelsen ind i sagen og konstaterede en række fejl. Vi fandt først og fremmest frem til, at redderne på stedet handlede kritisabelt ved at medtage kusken i ambulancen uden at ringe 112 og få anvisninger på, hvordan de skulle behandle ham og hvor til de skulle transportere patienten. I Sundhedsstyrelsens rapport fremgår det. De 2 medarbejdere ringede altså ikke 112, men kørte selv Ole i strid med reglerne. De kørte ikke Ole til nærmeste hospital, som er Gentofte, kun 5,8 kilometer fra travbanen. De kørte heller ikke til Rigshospitalet, 7,4 kilometer væk, men kørte derimod til Herlev Hospital, 14 kilometer væk. Der blev ikke afleveret nogen ambulancejournal til hospitalet, og der blev ikke brugt noget af ambulancens overvågningsudstyr på Ole. Der var ingen telefonisk kontakt med hospitalet for at varsle, at de var på vej med en hjertepatient. Jamen det siger jo, at de ikke kender deres egne begrænsninger. Og her vil jeg sige, det er så fundamentalt en overskridelse af reglen, at det redderne gør det her. Det var det private ambulancefirma Ignis et Aqua, der var hyret af travbanen til at tage sig af tilskadekomne. De 2 ambulancefolk var ejeren af firmaet Sten Jensen, der er uddannet brandmand og har dispensation til at fungere som ambulanceassistent. Den anden er ifølge Sundhedsstyrelsen uddannet nødbehandler. Men Sundhedsstyrelsens undersøgelse af sagen afslørede flere problemer. Ved et tilsynsbesøg i firmaet fandt styrelsen for gammel medicin, og så var der problemer med medarbejdernes uddannelser. Vi konstaterede også, at der ikke var styr på dokumentationen for de kvalifikationer, som ambulancepersonale havde i Ignis et Aqua. Og vi konstaterede også, at der var på nogle punkter mangler i de lægelige instrukser til ambulancepersonale om, hvordan de skulle behandle patienterne. Det kan ikke dokumenteres, om Ole Købens liv kunne have været reddet, selvom alle procedurer var blevet overholdt. Men Sundhedsstyrelsen valgte at udtale alvorlig kritik af Ignis et Aqua, som det fremgår af den endelige rapport fra den 23. marts. I rapporten er der også kritik af firmaets korpslæge, den øverst ansvarlige læge i firmaet. Det er nemlig denne person, der har ansvaret for, at firmaets personale har de korrekte uddannelser og udskriver medicin til firmaet. Får det her nogle konsekvenser for firmaet? Jeg kan jo sige, at det har allerede fået nogle konsekvenser i og med, at korpslægen besluttede at tage vores kritik til efterretning, men ikke kunne efter hendes oplysninger få dem gennemført. Og hun så valgte at trække sig. Station 2 har vist Vivian Køben, der selv er sygeplejerske, rapporten om sin mands dødsfald. Jamen, jeg kan ikke læse, hvordan de har behandlet ham, for de har muligvis overhovedet ikke behandlet ham. På nogen måde. Jeg kan ikke forstå, at han ikke skulle have ilt. Han har haft hjertestop. Jeg har indtryk af, at de stort set ikke har foretaget sig noget med Ole. De kunne lige så godt bare holde ham i hånden. Det er måske kun det, de har gjort. På travbanen undrer Kenneth Nielsen sig over, at de 2 ambulancefolk ikke virkede sikre i deres arbejde. Også det, der burde være en rutinesag for erfarent ambulancepersonale, nemlig at få en patient ind i ambulancen, viste sig at volde problemer. Så de kunne ikke lukke bagdøren, og det gik der altså noget tid med at få ordnet, sådan så borgeren kom rigtig på plads, så de kunne lukke bagdøren. En af de 2, der skulle hjælpe Ole, ses her ved en øvelse filmet en måned før Ole døde. På øvelsen skal manden have en person på en båre ind i ambulancen. På billederne kan man se, at han har svært ved at slå båren op. Og her har han svært ved at få personen ind i ambulancen. Det er jo helt grotesk at se på, altså. Hvordan er det billede, du ser her i forhold til det, du oplevede på travbanen? Jo, det er meget identisk, kan man sige. Altså, det er faktisk lidt de samme procedurer, som jeg oplever det. Det er noget, der går besværligt og langsomt.
Men hvordan kunne det gå så galt på travbanen? Station 2 har været i kontakt med 8 tidligere ansatte, der alle siger, der er blevet snydt med uddannelserne i firmaet. Flere af dem har indberettet det til Sundhedsstyrelsen. Her skriver en tidligere medarbejder: virksomheden har ved flere lejligheder udpeget personer uden kompetencer til at fungere som både ambulanceassistenter og ambulancebehandlere. I rapporten står der også, at Ignis et Aqua ikke kan fremvise gældende uddannelsespapirer på de ansatte i firmaet. En af dem, der har arbejdet i firmaet, er Leon Bakkers. Jeg var faktisk lige startet i firmaet, og der mente Sten, at jeg godt kunne bestride opgaven som ambulancebehandler til et ridestævne. Han er selv uddannet sygehjælper i hjemmeværnet, men har altså ingen relevant ambulanceuddannelse. Jeg var instruktør, og så fungerer jeg som ambulancebehandler. Hvordan ambulancebehandler? Det var, at når vi var ude at køre med ambulancerne, hvor en referent havde bestilt en ambulanceassistent og ambulancebehandler, så var jeg den, der var ambulancebehandler, det vil sige primærbehandler på ambulancen. Men er du uddannet ambulancebehandler? Nej, det er jeg ikke. Og her står jeg igen. Han arbejdede i firmaet i mere end 1 år og så, at andre ansatte heller ikke havde en ambulanceuddannelse. Jamen mange af dem var unge mennesker på 20-25 år, som faktisk mere eller mindre kun havde et 6 timers færdselsrelateret førstehjælpskursus, som også blev sat ind og blev ambulancebehandler, når der ikke var andre folk, der kunne tage turene. Men hvordan blev medarbejderne rustet til at køre ud på en ambulancevagt med kun et førstehjælpskursus i baghånden, som de tidligere medarbejdere påstår? I denne mail kan man se ejeren af firmaet indkalde medarbejderne til at få en uddannelse til ambulanceassistent. Jamen det her, det er for det afholdt et nødbehandlerkursus i brand og redning. Det var Leon Bakkers, der instruerede i kurset, men det viste sig, at ejeren af firmaet ifølge Leon Bakkers brugte kurset til noget helt andet. Jeg informerede jo kursisterne om, at da de var færdige med kurset, så var det en overbookning på et 30 timers førstehjælpskursus. Men Sten Jensen, ejeren af brand og redning, havde den forståelse for, at nu kunne de få lov til at køre ambulancen som ambulanceassistent og være ambulancebehandler. Og ifølge Leon Bakkers fremstod medarbejderne som uddannet ambulancepersonale på firmaets interne vagtskemaer, som her, hvor han selv står opført som ambulancebehandler. Men han blev bange for, hvad det kunne betyde for patienterne. Ja, da det gik op for mig, at de folk, jeg kørte med, ikke havde den rigtige uddannelse, eller en uddannelse, der var vedligeholdt inden for det område, så begyndte jeg faktisk at få koldsved ned i nakken. Leon Bakkers valgte at stoppe i firmaet, fordi han var bange for, at det ville ende galt. Vi er helt ude i ekstremerne nu, men det kan godt koste menneskeliv, at en person ikke er ordentligt uddannet. Vivian Køben undrer sig over, hvordan det kunne gå så galt på travbanen, og hvorfor de ansatte ikke fulgte reglerne. Jamen, jeg håber sandelig ikke, at der er andre, der skal udsættes for det. Sådan et firma skal jo ikke eksistere. Det skal det jo ikke. Vi har været i kontakt med den læge, der havde det lægelige ansvar for firmaet under dødsulykken. Hun ville ikke stille op til interview. Trods den massive kritik fra Sundhedsstyrelsen kører ambulancefirmaet videre, som om intet er hændt. Vi opsøgte ejeren af firmaet. Vi møder ejeren af Ignis et Aqua, Sten Jensen, i firmaet i Vallensbæk på Sjælland. Han har sagt ja til at forklare, hvorfor han bruger ukvalificeret personale, og hvorfor firmaet begik fejl, da Ole Køben faldt om. Vi mente, at her skulle der handles hurtigt, og vi vidste ikke, hvor lang tid der ville gå for en regionsvogn at komme. Og jeg mente ikke på det tidspunkt med den opfattelse, vi havde af situationen, at en lægeambulance kunne have gjort meget mere. Så derfor valgte vi at skynde os på en akut modtagelse og aflevere ham der. Sten Jensen og hans medarbejdere tog altså selv beslutningen om at køre Ole Køben afsted på hospitalet, i stedet for at ringe 112 og følge procedurerne. Hvad gjorde I for at forsøge at hjælpe Ole undervejs til sygehuset? Den opfattelse, vi havde af den første situation,
var jo ikke noget, vi kunne gøre noget ved, andet end at komme hurtigt til en læge, som sagt. Og derfor så kunne vi ikke gøre så meget ved ham, andet end vi kunne holde ham i snak. Så du kan ikke fortælle mig, om I behandlede ham? Nej, det kan jeg ikke rigtigt. Selvom Ignis et Aqua blev kritiseret af Sundhedsstyrelsen, kører firmaet videre. Hvis du stod i samme situation i morgen, ville du så træffe den samme beslutning? I bagklogskabens lys, nej. Der ville jeg kalde en regionsvogn. Ifølge tidligere medarbejdere blev der også snydt med uddannelserne i firmaet. Sten Jensen har 8 måneder efter Sundhedsstyrelsens tilsynsbesøg stadig ikke indsendt uddannelsespapirer på firmaets ansatte, som styrelsen bad om. Sten, Sundhedsstyrelsen har jo bedt om, at du fremviser dokumentation for de mennesker, du havde ansat og deres uddannelse. Ja. Det kunne du ikke den dag, de var herude, og de er heller ikke stadigvæk så lang tid efter fået dem fremsendt. Nej, det er de procedurer, det er de procedurer, vi har været i gang med. Og som jeg også sagde til dig, lægen er faktisk først blevet færdig her i sidste uge, eller var det i begyndelsen af den her uge. Du har haft 8 måneder. Ja, jeg ved det godt, men vi har jo ikke haft nogen læge før, som kunne hjælpe os med det. Og det er årsagen til, at vi har været for længe om det. Jeg ved godt, at vi har været for længe om det, men skal vi lave noget, så skal vi ikke lave noget halvt. Så skal det ikke være sådan, at Sundhedsstyrelsen kommer igen og siger, det er ikke godt nok, om igen. Men hvis man ikke kan fremvise det her, og kan dokumentere, at dem, du har ansat, har den rigtige uddannelse, hvordan skal man så egentlig kunne stole på, at de så har uddannelsen? Jamen, nu har jeg jo vist dig mapperne. Og du har jo set, at de har uddannelsen, og det er så kun nogle af dem. Vi har nogen, der er førstehjælpere, nødbehandlere og brandmænd og alt det der. Det synes jeg ikke, der var nogen grund til. Du skulle se de der 3, vi bruger som behandlere på ambulancen, ikke? Og det har vi nu. Du har vist mig papirer på en, der lige er startet, en, der har tænkt sig at starte, og så på, nu nævner jeg ikke navnet, men på manden fra travbanesagen. Ja. Jeg kan kun forholde mig til, at Sundhedsstyrelsen ikke kan bekræfte, at han er ambulancebehandler. Er du helt sikker på, at der er styr på de papirer så? Ja, altså, jeg har de papirer, hvor en læge har skrevet under på, at han er ambulancebehandler. Og så, altså, jeg har det sådan, jeg har lidt respekt for læger. Det har jeg. Og når de skriver under på noget, så går jeg meget stærkt ud fra, at det er sandt. Ellers så skriver de vel ikke under. Sten Jensen hævder altså at have dokumentation for én medarbejders uddannelse, men har ikke kunnet dokumentere det over for Sundhedsstyrelsen. Selvom der er blevet begået grove fejl på travbanen og trods kritikken fra Sundhedsstyrelsen, kan firmaet uden problemer køre videre. Der findes nemlig ingen lov, der kan stoppe firmaet. Der er heller ikke regler for, hvilket personale private ambulancefirmaer skal stille med til hestesport som på travbanen, til events og små motorløb. Men til motorløb med offentlig adgang er der faktisk helt særlige regler. Der skal være en læge til stede, og så en ambulance med 2 personer. En ambulanceassistent, en ambulancebehandler eller en paramediciner. Men som station 2 nu kan vise, overholder firmaet heller ikke reglerne ved motorløb. Efter Sundhedsstyrelsens kritik tog firmaet ud til et motorstævne på Padborg Park i april. Her ankommer ambulancen fra Ignis et Aqua og skal de næste 8 timer hjælpe eventuelt til skadekommende. Til stede er en tysktalende læge, som Padborg Park stiller med. Og så 2 ansatte fra Ignis et Aqua på ambulancen. Den ene er ejeren af firmaet Sten Jensen, der har dispensation til at fungere som ambulanceassistent. Og så en ung, nyuddannet sygeplejerske, der altså ikke har den lovpligtige uddannelse til at assistere ved et motorløb. Motorløbet går i gang, men så sker dette. På billederne her giver ejeren af firmaet tilsyneladende sin medhjælper instrukser i, hvordan man benytter en halskrave, der bruges ved mistanke om brud på halsregionen ved uheld. Men han vender halskraven forkert. Vi har vist optagelserne til Lars Gano, der er unionslæge hos Dansk Motorsportsunion. Ja, så sætter Sten jo halskraven omvendt på til at starte med. Han er i hvert fald ikke rutineret i brug af den halskraver. Det er åbenlyst.
Hvor vigtigt er det, at man kan finde ud af spineboard og halskrav? Jamen det er noget af det vigtigste, man skal kunne, når man som ambulancehold skal stå til et motorløb, og så kunne assistere ved et uheld på banen. Ignis et Aqua stiller altså ikke med et mandskab efter reglerne. Desværre virker de jo meget, meget uprofessionelle. Og det er en grov forsømmelighed at møde op til et motorløb uden det krævede og rutinerede ambulancepersonale. Sten Jensen har set Station 2's optagelser og erkender, at han også her har brudt reglerne. Ifølge deres, så er det fuldstændig korrekt. Der skal være en behandler og en assistent. Der er ikke noget at tage fejl af. Det har du ret i. Men tager du det skriftlige helt konkret, meget firkantet, så er det rigtigt. Så er det forkert. Eller så overholdt vi ikke reglerne. Har du ikke nogen betænkeligheder ved at stille med et personale på Padborg Park, der ikke opfylder reglerne? Ikke når vi snakker sygeplejersken, nej. Det har jeg ikke. Vil du gøre det igen? Ja, så vil jeg nok advisere Padborg Park og sige til dem, hvad siger I til at tage hende med igen, eller hvordan står det, og så må vi jo finde noget andet. Det er bare meget, meget svært at få en behandler, og især i sidste øjeblik, hvis det er. Men skal man så ikke erkende, at man ikke kan tage opgaven? Jo, så lukker man stille og roligt sin forretning. Sagen får nu konsekvenser for firmaet, der fremover ikke må køre til stævner under Dansk Motorsportsunion. Vi har kontaktet Sten og bedt ham om at sende relevant dokumentation for, at hans ambulance og personale, han har ombord på ambulancen, opfylder den gældende bekendtgørelse. Og vi har bedt Sten om ikke at deltage i dagsarrangerede løb, indtil det er sket. Hvorfor gør I det? Det er, fordi det er så groft, at vi bliver nødt til at reagere på det. Sten Jensen siger, at han har fået styr på procedurerne i firmaet, og har ikke nogen betænkeligheder ved at køre sit firma videre. Nej, det har jeg ikke, fordi jeg har ligesom det, at nu vil jeg bevise, at det her kommer til at køre. Sundhedsstyrelsen har på baggrund af vores oplysninger genåbnet undersøgelsen af firmaet, og vil nu indkalde ejeren til et akut møde. Efter vi søgte aktindsigt i sagen, har sundhedsministeren sagt, at han vil se nærmere på lovgivningen for private ambulancefirmaer og vil stramme op på reglerne for området.